Vi skal se på arkitekturanalyse ved hjælp af GeoGebra. Jeg åbner programmet, og jeg får ikke behov for algebra-vinduet, det kan jeg slukke, og jeg får ikke behov for koordinatsystem, det kan jeg lukke. Så skal jeg have et billede ind, som jeg vil analysere på. Jeg går ind under redigere, indsæt billede fra fil, og så vælger jeg det billede, jeg vil kigge på. Man kan trække rundt på billedet, som man har lyst til. Det er smart at anbringe det i midten, fordi vi skal tegne en del på det. Jeg kan fx tegne en cirkel. Jeg kan tegne en cirkel med centrum og ud til et punkt. Og så kan jeg gå ind og markere et af de to centre, jeg vil arbejde med. For eksempel her. Og det næste det er, at jeg skal trække cirklen ud ind til den rammer et punkt, jeg gerne vil slippe den i. Det er for eksempel her. Vi kan se, at den passer godt med omgivelserne. Så laver jeg en ny cirkel. Den starter i det her punkt, og så skal jeg trække den ud til et punkt, jeg gerne vil have, den skal gå til. Det kunne fx være herover. Hvis jeg gerne vil have cirklen markeret med en anden farve og en anden tykkelse, så går jeg ind under egenskaber, vælger farve, stil, vælger en bred stil. Sådan der. Vi kan se, at det stemmer ikke helt godt her, men det er fordi, jeg har lavet det lidt løst. Nu vil jeg gerne have billedet over i Word. Det gør jeg ved Fil, Eksportere, Kopiere tegning. Og så går jeg ind i Word, og der indsætter jeg bare billedet på helt normal vis. Vi har altså fået en konstruktionstegning oven på et foto, og vi har lagt den ind i Word. Og på den måde kan man lave en tegneserie til forskellige konstruktioner eller dele af konstruktioner og skrive forklaringen løbende.